Lars Bom Olesen, født 8. april 1961 i Søborg, er en dansk skuespiller. Han er uddannet på Statens Teaterskole i 1985. Lars Bom har medvirket i diverse teaterstykker, film og tv-serier. Han har desuden vundet en award for bedste skuespiller i 1999 ved Fanta Film Festivalen for hans rolle i Skyggen. 1998. Lars Bom er dog bedst kendt for sin rolle i tv-serien Strisser på Samsø, det danske politidrama Rejseholdet, børnefilmen Klatretøsen og den omfattende reklamekampagne for teleselskabet Onfone. Udover skuespil dyrker Lars Bom også løbetræning og udgav en DVD-bog om løb i 2007. Hans bedste maratontid er på 3 timer og 16 minutter.